Husk at subscribe til kanalen, hvis I ikke allerede har gjort det, fordi vi får rigtig mange views af den her video. Men i dag, der skal vi så... Første spørgsmål. Hvor mange celler er der i kroppen? Der er 100 billioner. Det er jo faktisk ret mange. Det er faktisk flere, end min mor har. Ja, fordi din mor, hun har 100 billioner. Jeg selv tal. Har du helt præcis? Det er fordi, jeg så faktisk, hun havde en... Ja, vi er galt i stedet selv. Second spørgsmål. Anden spørgsmål. Hvor gammel kan knoglecellen blive? Den kan blive til 15 til 25 år. Er du sikker på det? Det er fordi min mor, hun er altså blevet 40, og jeg tror altså ikke, hun har sådan nogle... Næste spørgsmål. Hvad er næste spørgsmål? Hvad fanden er næste spørgsmål? Skal vi ikke bare snakke om, hvor meget swag vi har? Der kan være regnægt med film. Filmer han ikke? Jo, han gør. Har vi sagt velkommen? Ja. Okay. Tredje spørgsmål. Hvad er kroppen bygget af? Det ved jeg! Det er bygget af mursten. Det stod der inde på hjemmesiden. Hvad er kroppen bygget af? Nu ved jeg det! Det er byggeceller. Ligesom sådan nogle, man bruger, når man bygger baby. Det hedder bare celler. Det er altså godt. Kan I se, hvad det skal forestille? Kenneth, du... Fjerde spørgsmål. Hvordan kan man se disse celler? Med et mikroskop! Nej! Jakob, han er død, så han kan ikke være med til at besvare. Desværre. Nå. Videre til... Jakob, han er gammel pedant. Sædceller. Hvad bruger man cellerne til? Til liv. Er det ikke sådan til at få kroppen i gang? Jo, det er også det, jeg vil sige. Min armbånd er gået Hvad er jeres endelige svar? Kroppen i gang. Damer gravide. Hold Øst siger damer gravide. Hold lidt, siger kroppen i gang. Hvad siger du, Magnus? Jeg siger hold din kæft. Hvad gør blodceller? Det ved jeg. Det ved han. Ved jeg. Det gør jeg. Det er sådan en lastbil, der kører rundt med dem inde i kroppen. Er det det? Ja. Sjette spørgsmål. Hvad gør blodceller? Det ved jeg. Det ved han. De transporterer sig igennem kroppen. Ja. Og får ilt rundt i kroppen. I en tankvogn. Og nu kan jeg godt slutte for i. Ja. Syvende spørgsmål. Hvad er nerveceller? Er jeg dum? Ja. Okay. Nerveceller. Nej, eller var det nerveceller? Syvende spørgsmål. Hvad gør nerveceller? Jeg ved det godt. De sender beskeder til og fra hjernen, sådan at man kan føle smerte og kærlighed. Jamen, du har ikke noget. Fuck. Jakob, han er heller ikke nerver på den ting. Fuck! 8. spørgsmål. Hvad gør knoglecellerne? De gør sådan knoglen, de bliver stærkere. Og hårde. De er som din pik. Sådan rigtig hård. Rigtig hård. 9. spørgsmål. Hvad gør muskelceller? Det gør selvfølgelig sådan, at Man kan bevæge sig. Kend dig rigtigt!